Hej, mit navn er Kirsten Thomsen, og i den her film vil jeg vise, hvordan man syr sin første ring på en dobbeltbund. Den her måde kan også bruges til rammebund, fordi vi har de der to her og to her, og en ramme, der kan du have to, og så kan du gå i zigzag og så have to mere over i den anden hjørne. Jeg har startet heroppe. Jeg har lavet en nål med tråd. Jeg har lagt tråden dobbelt og bundet nogle knuder hernede og gå igennem løkken, så der er en løkke her rundt og ligger på ydersiden. Og derefter har jeg faktisk bare syet zigzag ned igennem, ligesom når man syer ringe sammen. Sådan her, som I kan se, kommer her og så kører op i den her og ned. Så nu strammer jeg den her til. Og så skal vi have lavet vores hjørne. Her har vi to muligheder. Vi kan enten sy en spids på og gøre sådan her og sy den på. Det vælger vi i dag. Men da vi har to led, eller hvad man kan kalde det her, kan man også sætte to på, altså den her, og så kan man vippe den her ned og sy den på. Det giver en lidt bredere bund, når man gør det på den her måde. Det er lidt svært at se, når det ikke er syet. Men det giver en lidt bredere bund, ikke ret meget, men lidt, i stedet for hvis at vi gør sådan, og så den her herovre. Altså man kan godt danne sig et billede. Den bliver cirka sådan her, når den bliver syet en på, og lidt bredere, når den bliver syet to på. I dag der vælger jeg at kun at sy en på. Man skal huske, hvis man vil have to herned, så skal man jo så lige have 1, 2, 3, 4 mere spidser på. Det er altså 8 led mere, man skal have på, hvis man vælger den anden metode. Det skal man lige huske. Men inde på min hjemmeside, der er der forklaring på, hvis du har lavet en dobbeltbund, der er så lang, så skal du enten have så som mig, altså det antal, som vi bruger i dag, til dobbeltbunden, eller også hvis du vil have sådan her, så er der også forklaring på, hvor mange led du skal have på din ring. Men lad os nu få syet det her hjørne færdigt. Jeg er kommet nu her i ringen, og nu vil jeg gerne have syet det led ordentligt fast, for at det ikke skal smutte, og man kan se tråde, når vi fortsætter. Så i stedet for at gå herover og bukke den, og så begynde at sy det, så syer jeg det led fast først. Og det gør jeg ved, at jeg syer ind i den her. Sådan. Og strammer. Og så syer jeg i den her, på den her led. Og så syr jeg op igen i den her, hvor jeg lige havde været før. Og så kan jeg tage i det led, som der egentlig skal syes fast her. Nu har jeg syet sådan en runde, eller omgang, eller hvad man kan kalde det. Der er lige kommet lidt knude på. Sådan. Og hvis den skal blive der for mig, fordi jeg har dårlige hænder, så kan jeg ikke, når jeg begynder at og vrikke den her rundt, så kan jeg ikke styre den. Så jeg tager gerne en til to omgange mere. Det sker ikke noget ved. Og det er ikke for at gøre den stærk, det er vitterligt for, at den kan blive der. Så jeg ikke skal holde ved den så hårdt. Men jeg kører igennem her, sådan at man syr faktisk i de her tre, i sådan en rundkreds, eller hvad man kan kalde det. Jeg håber, I kan se det. Det kunne være, at jeg skulle tage en hvid bund op og måske ikke lige tage min tegning. Sådan. Det var så en omgang mere. Og jeg tror, jeg tager en mere ned i ledet her. Jeg skal fange den. Der skal man huske. Der er ligesom nogle lommer her, og der skal man passe på, at man kommer ind bag ved det
lige bag ved den inderste her. Hvis jeg kan fange den nu. Der var den. Der er samtidig, at man skal lige prøve et par gange. Men ellers normalt, så går det meget nemt, når det er. Men nu har vi fået sygt den på. Jeg skal lige igennem her, så vi kan komme videre. Og det er jo der, hvor vi startede. Og så slutter vi også der. Sådan. Nu har jeg sygt den ene lange side, og den halv af det ene hjørne. Nu skal jeg have bukket den her rundt og sygt på. Og det gør jeg ved, at jeg syr i den her. Jeg kommer ud af den her. Og nu vil jeg over i den her. Sådan. Og så skal jeg have bukket den og vippet den rundt så. Sådan jeg danner mit hjørne. Det er lige en øvelse at komme til at kan holde det, fordi man er lidt fummelfingret, og det vil man altid være. Nu kommer jeg igennem den her. Så for at sy den sammen, ligesom jeg gjorde ved den der, hvor jeg kørte rundt, der skal jeg så køre igennem dem her og køre rundt for at sætte den fast. Også gerne en, to, tre gange, og måske fire. Og det er ikke for, at det holder bedre, men det er for, at man ikke skal se så meget tråd. Fordi så kan man holde den stram, og jo første omgang, der kan man se lidt. Hvis man så strammer lidt, man strammer den lidt, så i anden runde, så kan man faktisk ikke se snoren. Og i tredje runde, der holder den sig selv. I kan se her snoren. Nu har jeg allerede kørt en omgang. Så hvis jeg prøver at stramme den lidt og holde den op til, hjælp med at holde den lidt med mine fingre. Og så kører jeg igennem. Jeg kom her igennem det her led. Jeg kører op i her. Jeg kan fange den. Sådan. Her igennem. Og igennem den her op. Sådan. Og ned igennem den her igen. Sådan. Og så skal jeg have fanget det led. Så har jeg kørt to omgange nu. Sådan. Jeg kører lige en omgang mere, for jeg kan godt lide, at den holder sig selv. Så jeg kører lige igennem her igen. Og her. Ned i den samme, som jeg startede. Og så til vejs ende. Sådan. Så fik vi lavet det ene hjørne. Nu skal vi over have lavet det andet hjørne her. Min tråd kommer ud her, så jeg skal fange min første hjørne, eller spidsen, der skal blive til min hjørne på ringen her. Den fanger jeg her. Der er det ene hjørne, men nu skal vi lave den. Kom ud af den her på bunden, og går over i ringen. Sådan. Og så skal jeg have den låst fast. Og det gør jeg så ved at køre herned og rundt og op, sådan her. Ligesom vi har gjort ved den. Og vi har gjort ved den. Nu er det den her. Vi kører så rundt. Så ned her. Og op her. Og der hvor vi kører ned, der kører vi så op igen. Sådan. Og så fanger vi den op på ringen. Og det er jo så den første omgang. Og I kan se, at den er lidt løs, så jeg strammer den. Og jeg syr lige en omgang eller to mere. Husk at få jeres tråd med, så der ikke lige pludselig hænger en tråd, når man er færdig. Det vil være så ærgerligt at finde tråden, og så skal pille det hele op. Det var nummer to, og jeg tager lige en omgang mere her. Ned i. Næste her. Tværs. Og her. Og her. Det var der, vi startede med at komme ud. Så her slutter vi os. Sådan. Nu skal vi have den her bukket herop. Og så har vi vores bund her. Når det er. Men her gør vi det samme igen. Vi holder den her ind til. Men
Jeg skal lige sy igennem bunden. I ledet hernede. Sådan. Og så samler jeg den over. Sådan. Og så skal jeg herind i. Fordi jeg vipper den derovre. Så det er den, jeg skal ind i. Sådan det er side mod side her. Og så er det, jeg skal køre igennem den her, og den, og den igen. Ligesom vi har gjort de andre gange. Den her kan være lidt svær at holde, fordi det er den sidste. Men det kan altså godt lade sig gøre. Det er det der med at køre et par runder. Jeg kører op i den her. Jeg ved ikke, om I så det. Når jeg kommer ud her på bunden og kører herind i og samler den sammen og syr herind i og gør ligesom vi har gjort de andre steder. Nu skal jeg lige have min tråd med mig her. Sådan. Og så hernede i. Og den her vej. Nu har jeg syet en omgang. Og så strammer jeg den lidt til. Sådan. Og så syer jeg en gang mere. Det gør jeg ved at sy i den her over. Sådan. Og i den her. Det her på kanten. Og I kan ikke se på mig. Jeg kom herfra. Så syer jeg her. Og herind. Sådan. Og herinde i. Jeg ved ikke, om det er noget dumt papir, jeg har lavet det her i, for at vise det. Og så herover, fordi jeg tror, det er lidt for sort og det. Og så strammer jeg min snor. Sådan. Og så tager jeg lige en omgang mere. Og sådan gør jeg i begge ender.